Jeg skal være Natashas tjener i en hel dag. Og så de er, som ikke kender Natasha, så er det altså min kæreste. Og for at det skal være løgn, så har vi faktisk lavet en fælles kanal. Så I kan lige starte med at hoppe ned og subscribe. Det er det øverste link nede i beskrivelsen. Det er en helt ny kanal, som vi har lavet. Men Nat, jeg kan jo ikke være din tjener i det her outfit. Jeg bliver nødt til at... Nej, du skal ikke have noget andet på, gud. Jo, nej, jeg bliver nødt til, at hoppe i noget tjener-outfit. Nat, så det tjener-outfit. Sådan, Nat, så kom jeg simpelthen i tjener-outfittet. Nat, hvad er det første, jeg skal gøre for dig? Ja, det har jeg ikke lige tænkt over. Det har du ikke tænkt over? Nej, for jeg har aldrig haft du kan udnytte mig hele dagen. Jeg kan gøre lige, hvad du vil. Du kan flyve mig til London. Det er måske lige overkanten, er det ikke det? Jeg kan få dig til at slå græs. Det trænger ikke, gør det? Det er måske lige... Det gør det faktisk. Jeg har kigget ud. Skal jeg stå og slå græs nu? Ja. Nå, jamen så må vi jo ind i skuret og finde græsslåmaskinen frem, som egentlig bare er en plæneklipper. Mand, det er altså også bare træls at starte ud med det her, ikke? Lige fra morgenstunden, så simpelthen bare slå græsplænen. I det mindste er det da godt, det ikke blæser, kan... Yes. Sådan der. Okay, Nat. Jeg har nu slået græsplænen derude. Hvad er det næste, jeg skal gøre? Hvad vil du gerne have mig til at gøre? Jeg er sulten. Er du sulten? Ja. Hvad vil du gerne have? Det ved jeg ikke. Det kan jeg tage ud at handle. Jeg vælger lige præcis, hvad du skal købe. Okay, så du peger, og så tager det i kurven? Ja. Ja, det må vi gøre så. Lad os ud at handle. Du vælger simpelthen alt, hvad du vil have ude på en handletur. Okay, jamen det er vel det, vi gør. Tak lige måde. Ja, det tror jeg, vi finder, hvad vi skal have, ikke? Ja. Og så går vi bare ud i bilen efter det, for det her det bliver en lang handletur. Ja. Så har Natasha fået for 350 kroner i Superbrugsen. Du har fået stjerneskud, og du har fået jordbær, du har fået trøffelchips og flæskesvær. Så har vi købt isterninger, for det manglede vi. Kattesnacks til Olaf. Det manglede vi også, eller hvad? Ja. Yes, det har vi også købt. Protein strawberry. Det bliver træner. En smoothie. Kakaomælk. Og normal mælk. Ja. For mælk manglede vi. Så det var simpelthen alt, hvad du har købt, Nat. Så kan du bare sætte det i køleskabet, tænker jeg. Ja, det kan jeg da godt. Ja. Det er jo mig, der er tjeneren. Nå, jeg får lige anrettet det her. Alt det her, det skal ind i køleskabet. Man tager dem her, og heller ikke dem her. Og så får vi lige spist noget frokost. Så håber jeg, du er sulten, Nat. Jeg er altid sulten. Ja, var. Det dufter dejligt. Ja, du kan jo dufte, uden at du... Ej, tak for mig. Hvad skal jeg egentlig gøre bagefter? Tag opvasken. Det er godt nok ærgerligt, at du støvsugede der i morges, var. Det skulle du faktisk lidt have tænkt på, hvilken dag det var. Ja, vi spiser i hvert fald lige, og så vender vi tilbage med flere udfordringer bagefter. Så har vi simpelthen fået spist frokost, og det var super lækkert, men Nat, hvad sker nu? Jeg har en god en. Har du en god en? Ja. Åh nej, hvad er det? Kom med den. Det var fordi, at jeg var jo i fitness. Ja. Og så tabte jeg en 20 kilo vægt oven på min fod. Så kan du give mig massage på min fod? Skal jeg give dig fodmassage? Ja. Hvad? Okay, jeg tager lige det her til en start. Den er også helt gul, min fod. Hvilken fod er det overhovedet? Vi siger bare, det begge. Var det ikke kun den ene? Nej, begge. Nej, det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Super tager. Nej, de lugter overhovedet ikke. Okay, jamen, så du lyver. Må jeg lukke dine? Ja, det må du godt. Kom. Nej, det er ikke så længe. Der er hår på. Nej, det var for gulvtæget. Er det her rart, Nat? Au, det gør ondt. Er det ikke rart? Nej. Så hvis der er nogen, der kommer gående sådan forbi os lige nu, så kommer det til at tænke, hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad det føles som. Skal jeg bare gøre det her resten af dagen? Ja. Så er jeg din tjener, må man sige, hva'? Ja. Yeah. Hvor længe vil du egentlig have, at jeg skal gøre det her? Du er bare ved. Jeg tror faktisk, det er det første gang, jeg nogensinde har fået en fodmassage af dig. Men altså... Det er da også god grund. Hallo, det ved du. Du vil aldrig nogensinde lugte til dem to gange, hvis ikke det var fordi, de lugter fint. Nej, det har du ret i. Jeg lugter ikke til dem den tredje gang. Jeg tror snart, den er færdig. Det kan man håbe. Hvordan ved du, den er færdig? Fordi det kan jeg mærke. Hvordan? Fordi du ved, det er ligesom med kartofler. Og kartofler koger. Siger du min tær kartofler? Ja, så når de er kogte, så kan man stikke en gaffel igennem dem. Måske det ikke ligesom at koge kartoffel. Okay, Nat, jeg er blevet færdig med fodmassagen efter 45 minutter. Det er løgn. Efter 30 minutter. Efter 2 minutter. Vi skal også videre til den næste ting, så hvad er det næste, Nat? Jamen, jeg har jo købt sådan nogle planter. Nogle planter? Ja, udenfor. Ja. Måske nogle krukker, men det gider jeg jo faktisk egentlig ikke, så kan du ikke gøre det for mig? Skal jeg putte planter i krukker? Ja. Udenfor? Ja.
Okay, så Nat, hun har stillet krukken og planten klar her. Så den der skal i den der. Og inde i bilen skulle der vist ligge noget jord også. Så det skal vi simpelthen bare have gjort. Og så skal de her altså også have mere jord, sagde hun lige. Men det hører de altså ikke lige på klippet. Så vi skal til at være gardener. Allerførst er det vigtigt lige at have nogle havehandsker på. Det er da god til det her. Super. Vi blev done. Sådan, Nat. Så fik jeg simpelthen gjort det, og den ser mega godt ud derude. Det var godt. Jeps. Hvad skal jeg gøre nu? Ja, det vil jeg gerne have fred. Hvad? Ja, et par timer. Vil du gerne have fred? Hvad mener du med det? Ja, det skal du ikke forstyrre mig. Så min tjenergerning lige nu er, at jeg ikke skal være din tjener, eller hvad er det, du siger? Du skal bare lade mig være. Jamen, vi må fortsætte med at være tjeneren senere i dag. Natasha, der er nu gået nogle timer. Natasha? Det har jeg ikke hørt i 100 år. Kalder mig Natasha, jeg hedder Nat. Nat, har du tænkt over, hvad jeg skal gøre nu? Jeg er jo trods alt din tjener hele dagen ja, i dag. Ja, jeg vil gerne have så... noget mad. Noget mad? Nu? Ja. Klokken er 17.30. Jeg er sulten. Vi skal ud og spise. Skal vi ud og spise? Ja. På restaurant eller hvad? Hvor vil du gerne spise den egentlig? Du må lige se, hvor du gerne vil spise. Hvad vil du gerne have for noget mad? Er det sushi? Er det... Jeg ved bare, at du bliver rigtig sur, hvis jeg siger sushi. Fordi du er ikke lige mood til sushi. Nej, jeg er ikke lige mood til sushi. Vi fik også fest til frokost. Hvad vil du gerne have? Kom med det. Skal jeg også være sød mod dig? Hvad med sød? Skal jeg også være sød mod dig? Skal jeg også vælge noget? Ja, vi skal ligesom ikke på mas. Nej, jeg siger bare, skal det også være noget, du godt kan lide? Ja, det kunne faktisk okay. være rigtig rart. Skal vi bare til Jens? Skal vi ikke bare tage Jensens bøfhus? Jensens bøfhus? Ja, vi skal ikke have Olaf med på Jensens bøfhus, Nat. Vi kan også spise Olaf. Hallo. Se, hvor flotte øjne han har. Ja, han har så flotte øjne. Han elsker det her. Ej, Mads, han får det så sjovt, at jeg skulle rigtig gøre det. Jeg bestiller bord nu, og så ses vi derovre. Hej hej. Så vi ankommer til Kunding Storcenter, Nat, og nu skal vi ind på Jensens bøfhus. Vi har bord her til 1945. Finder ud af, hvad vi skal have. Ej, hvor nat. Så har vi fået mad. Hvad har du fået? Sådan noget forret. Simpelthen, og jeg har fået rejecocktail. Og hvad drikker du der, Nat? Det er hyldeblomst. Det er hyldeblomst, og jeg har fået en cola. Nat, hvad har vi fået her? Bøf og næs. Bøf og næs, simpelthen. Og det har du også fået? Jeg har fået dessert, simpelthen. Og jeg har også fået namme namme. Nat, du har bedt mig om at optage. Hvorfor har du det? Jeg tænker, at vi skal åbne døren for mig. Hva? Ja. Skal jeg åbne din dør? Ja, hvor mange gange har jeg åbnet den i dag? Kan du ikke åbne den 6 gange og lukke den igen? Hvorfor? Fordi jeg har åbnet den så mange gange. Yes, så gør vi det. Det var en. Det her er simpelthen for dumt. Hvor mere med aggressiv? 5. 6. Sådan, værsgo. Så. Hej Olaf! Forresten, hvis I undrer jer over, kvaliteten er lidt anderledes på det her kamera, så er det fordi, jeg filmer med min iPhone. Jeg vil ikke lige have den her med på Jensens bøfhus. Vel, Nat? Det er lidt stort. Lidt for stort. Sådan der, så kom vi over på et andet kamera. Så hvad skal jeg gøre nu? Jeg tænker bare, vi skal slappe af nu. Jeg skal slå mave. Skal vi slå mave? Ja. Klokken er også sådan 8 eller sådan ja. Noget, så... Ja. Men du må sige til, hvis du mangler et eller andet, ikke? Ja, fordi så vil du have en solomand? Nej, tak. Jo, tak. Vil du? Ja. Prøv lige at rate min seje flip-flop, by the way. Ja, de er ret cool. Vi kan også gøre sådan her. Bum. Nå, hvad plejer Nat gerne at have? Hun plejer gerne at have en Sprite. Jamen altså, var jeg en god kæreste, hva'? Hej Olaf. Undskyld, jeg kendte en Sprite til dig. Af med flopperne. Her, værsgo. Hej. Nå ja, Nat, der er faktisk mange, der har spurgt om, de ikke godt må se dit setup. Men det går nok ind på vores reaktionskanal, de har spurgt om det. Det her, det er Nats setup. Ja, det er det. Det er, hvad det er. A few moments later. Nat? Ja? Vi er blevet færdige med at se film, ikke også? Ja. Og ved du, hvad klokken er? Nej. Klokken er over... Nat, klokken er over midnat. Så det vil sige, at jeg altså ikke længere behøver at være din tjener. Ej. Ja. Tiden er slut. Så har man prøvet det. I hvert fald, så hvis I er nye her på David Jer-kanalen, så vil det være mega, mega nice, hvis I altså har lyst til at hoppe ned og subscribe til kanalen. Vi er sindssygt tæt på 100.000 subscribers. Altså, hvis vi kunne ramme det, det kunne være crazy jo. Altså, prøv lige at skynde jer ned og subscribe, hvis I altså ikke allerede har gjort det. Kan I have det godt? Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Hej! Hej. Hej.